forstå på den måde, at hvis der var 20 bier til start, så var det 15 andre, der var sådan noget her. Hvorfor? Jeg tror, det var kombinationen af det var to nu. Letkørthed og tilgængelighed på reservedelen. Og så naturligvis, at den var god at køre. Altså, den leverer... Telefon, Christian. Den har god form, størrelse, akselafstand, sporevidde og sådan noget, der gør, at den er god at køre. Ja, til der har du bindt ham. Det tror jeg, man pikkede. Altså, man ligesom fandt sammen om, på det tidspunkt, at yes. Den måtte køre. Jeg har ham her. Og så til det her med 1 minut og 53 sekunder tilbage, så er det faktisk positionskampe. Om andenpladsen, det er faktisk nummer 2, 3 og 4 på vinden, som er den store mørke med den hvide stribe, der kommer ind i billedet her i midten. Den lægger 2'er, så er der en G90, der åbner her med nummer 84, den lægger 3'er. Og så lige bag der, der kom der Ginettaen, den er nummer 4. Og så lige bag der, der har man en land, den er nummer 5. Det er meget godt efter 38 minutter i så blandede karakterer og felt af biler, så er det her 2, 3, 4, 5. Jeg vil sige, at de kunne ikke have sat det scene bedre i 6-dagsløb. Altså, det er det, og det er altså fascinerende med motorsport, og det ser man også nogle gange på det mange, der kører 24 timer, og så alligevel, det kan godt være, at den sidste halve time, der er resultatet givet, men selv i år på det mange, der kører 24 timer, der var man faktisk lige tur med, der blev 1-2. Ja, det er rigtigt. Den sidste halve time, der var den så givet, men man kørte til det sidste nummer, prøv at se, skiverne, hvor der er fuldstændig røde lyde. Det kommer vi til at se masser af, når vi også kommer ind i DST her, og det bliver rigtig meget rykket selv her denne her gang. Og så er det nummer 4 på indersiden, det er Christian Seeland i Ginettaen. Jeg tror, at han tager andenpladsen, Christian Seeland. Og så er det altså nummer 84, der kommer op på tredjepladsen, og så går Vinden ned på fjerdepladsen. Og det er jo sjovt, fordi det er jo klassikere fra deres tidsalder. Altså fra pokker, efter en MG og en Corvette og hele baduljen. Men prøv at tænke, hvordan ville du have, Claus, hvis du sad inde med den her Ginetta? Sådan cirka en halv meter over jorden, og så kom du op på siden af sådan en stor Corvette. Der fylder det samme som et moderne parcelhus.